Kom og køb de billigste varer på markedet her. Det vil sgu en billig vare, du har det her. Det er den billigste vare på markedet lige nu, boy. Det her er varen. Bogen ser sgu god ud. Jeg siger tak for bogen. Hej hej. Det er de billigste varer på markedet. Jeg har det. Jeg sætter prisen på min vare ned. Jeg er genial. Kom og køb. Høj, de billigste varer på markedet lige her. Kom og køb. Det er den billigste falafel på markedet. Hvad? Dem vil jeg gerne købe. Hej hej. De sætter bare også prisen ned. Jeg var så genial. Hej, kom og køb de billigste varer på markedet. Det er godt nok nogle billige varer, du har der. Men din var ikke billig nok. Din var er billigst. De billigste varer lige her. Kom og køb. Jeg siger mange tak for den meget billige vare. Så lad fucking fedt at handle med dig. Hvor er rebet? Jeg har brug for et ræb. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Tak med dig, fanger. Men I stemmer det hele. Jeg er tilbage, min vare er så utrolig billig, altså. Fuck. Nå, men jeg har sat prisen nede på min vare, så... Hej med dig. Billigst vare på markedet lige her. Kom og køb. Dejligt at se dig, så du vil altså gerne købe min billige vare. Det er godt nok en billig vare, du har der. Den køber jeg. Whoopty. Wow, jeg tjente næsten ingenting på den vare. Det jeg går, jeg må snakke med de andre. Hey du, kan du finde ham den anden sælger? Jeg skal tale med jer. Fast as fuck boy. Høj drenge. Hvad siger jeg til win-win eller 0 som spillet? Vi sætter prisen på det samme, og så ser vi hvordan det går. Det lyder som en god idé. I agree. Og det hele sluttede godt, og det lød dejligt til deres dages ende.